Sådan der. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag... Hold nu kæft, mand. Ja, det skal I se. Ej, jeg fik lige et hjerte på det her. Et drikkekær på min cykel. Er det den der, eller hvad for en? Det er den her cykel. Hold nu kæft, den er grim. Det er ligesom dig. Mere ligesom dig. Mere ligesom... Takke. Alex, hvad skal jeg så takke i den her? Okay, Ned. kom, Laura. Så skal du ud. Se lige, Alex. Alex, du er for hurtigt. Vil I se det igen? Alex, du må da kaffe. Når du drift på, det er det sådan ikke.